Drengen Frederik er ude at gå på Frederiksberg Kirkegård med sin underbogshund Olsen. Her møder han 2 små nisser, Polly og Plim. Og den ene af dem, drillenissen Plim, snupper Frederiks mobiltelefon. Frederik når lige at få fat i nissepigen Pollys hue, som han ikke vil aflevere, før hun har skaffet hans mobil tilbage. Så nu begynder en rejse i tid og sted for Frederik og Polly, på jagt efter Frederiks mobiltelefon og på nye eventyr. Den 14. december. Chokoladeballade. Frederik har igen fundet Pollys hue frem. Hun har fortalt, at den er flere tusind år gammel, og at hendes oldemor har vævet den. Flere tusind år? Den ser ikke slidt ud. Farven er ikke spor falmet, men nærmest lysende rød. Farvet med krabrod og vævet af uld fra harkillingers maver, siger han for sig selv, og lader et par fingre glide hen over huen. Den er blødere end noget andet, han kan komme i tanke om. Huen har magiske kræfter, havde Polly også sagt. Men det er bare noget, hun bilder mig ind, tænker Frederik. På den anden side, hvorfor skulle det ikke også være rigtigt? Det hele er i forvejen svært at tro på. Han kan hverken fortælle det til sine venner eller sine forældre. De vil tro, at han er skør, og det kan han faktisk godt forstå. Hvis nogen for 3 uger siden havde fortalt ham, at han skulle rejse tilbage i tiden sammen med en 362 år gammel nissepige for at finde den mobil, hendes endnu ældre og møgirriterende bror havde stjålet, ville han have sagt, at det rablede for dem. Olsen og Frederik er fremme ved indhegningen på kirkegården, før de plejer. Polly er ikke kommet endnu. Ligesom de sidste 12 dage hænger der igen en papirrulle på Rødbøgens barn. Hvornår man Plim hænger den op, tænker Frederik. Hvis det er om natten, er det mærkeligt, at rullen aldrig virker våd af sne og regn. Og hvis det er om dagen, vil der jo være nogen, der så Plim, når han klatrede op med beskeden. Pludselig står Polly ved siden af ham. Nå, siger hun. Skal vi læse beskeden? Og som om hun har læst Frederiks tanker, fortsætter hun. Beskederne er skrevet på noget helt særligt papir, der hverken kan ødelægges af ild eller vand. Plim skriver dem med magisk nisseblik, så skriften forsvinder, så snart vi er taget afsted. Og hvad sker der med papiret, spørger Frederik og ser sig omkring. Der ligger ingen papirstumper, men bare visne blade på stierne. Han har ikke før skænket det en tanke. Hvad må der sker med de papirruller, de har fået? Beskeden forsvinder bare, når de rejser. Papiret kommer til at ligne visne blade, siger Polly. Og så bliver de til kompost, ligesom almindelige blade. Hvis man altså ikke samler dem op og lægger dem ind i en bog. Der er nogen, der synes, det er sjovt med sådan en stump nissebrev. Hun tager rullen ud af Frederiks hånd og læser. Et spor et sted, som gør alle glade. En globus og bade med blød chokolade. Det eneste, I skal vide er, at sporet findes på Frederiksberg. Bade med chokolade? Det lyder skønt, siger Polly. Hvad med at bade i chokolade? Jeg elsker chokolade. Jeg kan simpelthen ikke få chokolade nok. Chokolade er okay, men ligefrem at bade i det. Og hvad har det med en globus at gøre, siger Frederik. Jeg kan huske et chokolademærke, der hed Globus, siger Polly. Det var rigtig lækker chokolade. De vandt en masse priser, fordi den var så god. Der var en stor fabrik, sådan en lang rød bygning, men jeg kan altså ikke huske, hvor den lå. Jeg tror, jeg ved, hvor det er, råber Frederik pludselig. På Grundtvigsvej. Der er en bygning, hvor der står Globus ovenover vinduerne. Vi må afsted med det samme, siger Polly. Jo mere vi iler, des mere vi når. Til Globus-chokoladefabrikken det går. Så står de pludselig på en lang gang. Frederik kigger ud af vinduet ud på Grundtvigsvej. Der kører en bil, siger han, men den ser godt nok lidt gammeldags ud. Hvilket årstal tror du, vi er landet i? Polly peger på en kalender, der hænger på væggen. 1922 er et godt gæt, siger hun og fniser. Hvor skal vi så lede efter spor, siger Frederik.
Herude på gangen er der i hvert fald ikke noget. Og har heller ikke noget chokolade, siger Polly, men har dufter godt. Skal vi ikke prøve at finde de der bade med chokolade, som Plem skrev om? De åbner en tilfældig dør og kigger ind i et stort, flot rum. Der står et stort mahogniskrivebord, og på det ligger en masse papirer. Har ikke noget, siger Polly. Kom, vi går videre. Vent lidt. Måske står der noget spændende i papirerne, siger Frederik, og trækker Olsen med ind i rummet. Frederik giver sig til at åbne skufferne i skrivebordet. Det der kan du godt glemme, siger Polly. Plem vil ikke skrive om chokolade, og så gemme sporet i en skrivebordsskuffe. Og desuden roder man altså ikke i andre folks skuffer. Vis mig de seneste regnskaber, Nikolajsen, råber en mand ude på gangen. Han er på vej ind på kontoret. Hurtigt, ned under bordet, hvisker Polly. Frederik og Olsen smutter ind under det store bord, og Polly følger efter. Manden, der talte, sætter sig ved skrivebordet, og et øjeblik efter kan de høre en anden komme ind i rummet. Det må være Nikolajsen. Jeg har regnskaberne her, herr direktør, siger han. Og jeg må desværre sige, at det ikke ser så godt ud, som vi kunne ønske. At vi mangler noget nyt til julehandlen. At kunderne vil have noget andet end marcipangrise og chokoladeknapper med krømmel. Hvad galt skulle der nu være med det? Tordner direktøren. Til en rigtig dansk jul hører både marcipangrise og chokoladeknapper. Chokoladefabrikken Freja er begyndt at lave chokoladeklokker til at hænge på juletræet, forsøger Nikolajsen spagfærdigt. Er det disse nymodne parfund, stønner direktøren og åbner en papirspose med chokoladeknapper. Han propper nogle stykker i munden. En enkelt falder ned på gulvet lige foran Olsens snude. Det er ikke kun Polly, der elsker chokolade. Det gør Olsen også. Den stikker snuden frem og snupper stykket, før det rammer gulvet. Siger Olsen. Lyder det, da kæberne smækker sammen om chokoladeknappen. Sagde direktøren noget? Spørger Nikolajsen høfligt. Nej, det er ved sødeste grød, jeg ikke gjorde, råber direktøren, bøjer sig ned og kigger ind under skrivebordet. Hvad i alverden? Men mere når han ikke at sige, før Polly, Frederik og Olsen er på benene og styrter ud af kontoret, hen ad den lange gang og op ad en trappe. De kan høre, at Nikolajsen følger efter dem, men han er ikke hurtig nok. Oppe på første sal smutter de ind ad en dør og står nu i et stort rum, hvor der dufter himmelsk af chokolade. De gemmer sig bag et skab og kigger ud over fabrikshallen. Mænd og kvinder med kitler på og håret gemt under tynde kokkehuer har travlt med at passe deres arbejde med at lave chokolader. Savler Olsen og sluger sit mundvand. Stille, Olsen, hvisker Frederik. Chokolade er gift for hunde, så ikke flere smagsprøver til dig. Der! Polly peger hen på et bord, hvor en mand står og kigger på 4 store kar med smeltet chokolade. Se, chokoladebade, siger Polly. Tror du, det er ligesom, da vi var i Frederiksberg svømmehal, at jeg skal dykke ned på bunden for at finde det næste spor? Plem ville ikke være så dum, at ikke et spor ned i chokoladen. Tænk, hvis mønten forsvandt ind i en fyldt chokolade, og nogen kom til at sluge den, siger Frederik. Man ved aldrig med Plem, siger Polly. Manden, der overvåger, at den smeltede chokolade har den rette temperatur, går nu hen for at hente de marcipangrise, der skal overtrækkes med chokolade. På vejen standser han og sluder lidt med 2 damer, der sidder og hakker mandler. Før Frederik kan standse Polly, løber hun hen til bordet og kravler op på de store chokoladekar. Forsigtigt balancerer hun på kanten af et af dem. Så bøjer hun sig elegant som en balletdanser ned, døber en lille nissefinger i den smeltede chokolade og smager på den. På hendes smil kan Frederik tydeligt se, hvor godt det smager. Kom, Olsen, hvisker han. Vi må derhen, før Polly gør noget dumt. De løber frem fra deres skjul og hen til bordet. Kom ned, Polly, hvæser Frederik. Nu! Du kan da ikke bare stikke din finger ned i den chokolade, som andre folk skal spise. Hvad, siger Polly. Sådan en lille nissefinger er ren og fin. Hun løber hen over bordet til det fjerneste chokoladekar, så Frederik ikke kan få fat på hende. Så man lige mig, siger hun grinende, og mens hun bøjer sig forover for at stikke en finger ned i chokoladen. Hun løfter samtidig det ene ben og stikker det højt op i luften, så hun ligner en rigtig ballerina. Det er ikke en plasklyd, men snarere et der lyder, da Polly forsvinder ned i chokoladen. Ruff,
siger Olsen forskrækket. Hjælp, råber Frederik. Polly er faldet i chokoladen. Manden, der passer karrene, kommer styrtende. Af hvem? Af hvor? Af hvad er der sket? Det er Polly. Hun ligger nede i chokoladen i det bagerste kar, siger Frederik. Nej, du ikke, smiler manden skævt. Godt nok er det store chokoladebad, vi har her, men de er ikke store nok til, at et barn kan forsvinde ned i dem. Men Polly er ikke et barn. Hun er en nisse. Du må hjælpe hende, før hun drukner. Frederik er ude af sig selv. I det samme kommer en lille støvle op af karret, og nu en lille hånd. Polly kæmper for sit liv. Så gør dog noget. Hun bliver kvalt. Frederik er på vej op på bordet for at nå hen til karret, da manden standser ham. Jeg skal nok, siger han, og snupper 2 lange tænger. Så fisker han Polly op af chokoladen med benene først og stiller hende på en rist. Hun er overtrukket med chokolade fra top til tå. Og da hun er kommet op med hovedet og håret nedad, danner det nu, da chokoladen er ved at stivne, en fin spids, der ligner en nissehue. Polly åbner sine øjne, der lyser grønt midt i den mørke chokolade, siger hun så, og sender en stråle chokoladepynt lige i hovedet på sin redningsmand. Frederik kan se, at hun prøver på at sige noget. Jeg kan ikke få chokoladen. Det tykke chokoladelag stivner mere og mere, og hun har svært ved at bevæge munden. Resten af kroppen er helt låst fast, men hun kan heldigvis godt få luft. Kom og se, råber manden til sine kolleger, og alle rejser sig og kommer løbende. Hvem er du, dreng? Og hvad laver I her? Spørger en lille dame. Jeg er Frederik, og jeg er produktudvikler, ryger det ud af ham. Direktøren synes, at det var på tide at finde på noget andet end marcipangrise til jul, så her præsenterer jeg chokoladenissen. Folkene, der står og kigger på chokoladepolly, giver sig spontant til at klappe. Råber den lille dame begejstret. Sikke en fantastisk idé. Måske er den lige lovlig stor, den der. Der må gå flere pund chokolade til at lave sådan en. Men en mindre model, vidunderlig idé. Ja, ideen er fremragende. Så sent som i morgen sagde Nikolajsen til mig, at vi skal finde på noget nyt til julehandlen, så vi kan sælge noget mere, siger en anden. Vi må straks i gang med at lave en støbeform, siger manden, der reddede Polly. Kan vi beholde hende som model? Og hun ligner jo faktisk en rigtig sød lille nissepige. I kan desværre ikke beholde modellen her lige nu, siger Frederik. Jeg skal først ned på direktørens kontor og hende godkendt. Han tager Polly under armen og trækker Olsen med ud af fabrikssalen. Så styrter de ned ad trapperne, forbi direktørens kontor og ud på gaden. Frederik bærer Polly rundt om hjørnet og ind i en port på Henrik Steffensvej. Her brækker han forsigtigt chokoladen af hende, stykke for stykke. Olsen kan ikke dy sig, men snupper en bid. Stop så, Olsen, råber Frederik. Du kan blive syg af at spise chokolade. Spyt ud! Han stikker et par fingre ind i Olsens mund og får fisket chokoladebiden ud. Der kan du selv se. Plim havde langt sporet ned i chokoladebadet, siger Polly, der nu står ren og fin ved siden af Olsen. Kun i håret sidder der lidt chokoladerester tilbage. Plim tænker sig ikke om, og det samme kan man også sige om hans søster, mumler Frederik, og tørrer hundechokoladesavl af mønten med sin sweatshirt. Sagde du noget? Spørger Polly, der stadig har lidt chokolade i ørerne. Ja, jeg sagde. Lad os komme tilbage. Vi har fået en mønt med et å. Et å, siger Polly. Det fik vi da også i forgårs. Siger Frederik og griner. Nu har vi 2 og et lille vers. Prøv igen i morgen. Gør et nyt forsøg. Find den næste gåde ved den gamle bøg. Hvad er det for en plet, du har fået på trøjen, Frederik? Spørger mor, da de sidder ved aftensmaden. Det ligner chokolade. Det var bare Olsen, der fandt noget gammel chokolade fra 1922, siger Frederik. Jeg fik ham heldigvis til at spytte det ud, men der kom lidt på trøjen. Gammel chokolade? Ja, måske, siger far. Men næppe fra 1922. Så siger vi det, mumler Frederik.
til at tro,